På hvilken måde har finanskrisen påvirket jer sportsligt? Der er to muligheder der. Den ene det er, at på sponsorsiden kan man sige, at mange af de virksomheder, der sponsoreres, de har været ramt af finanskrisen og dermed har skåret i deres sponsorat. Men det er nu ikke fordi, det er det helt voldsomme, vi har oplevet det. Der vi har oplevet det mest, det er, at det med handel med spillere, fodboldspillere, det er sådan, der er en naturlig del af fodboldforretningen i Danmark. Men i og med at finanskrisen har været der, så er der ikke så mange spillerhandler længere. Det vil sige, at den supplerende indtægt ved at sælge spillere, den er næsten udeblevet fuldstændig. Og det har været hårdt, ikke kun for IFB's økonomi, men for alle klubber i Danmark. Kan du mærke sådan, at der kommer færre fans på grund af finanskrisen? Nej, det synes jeg ikke, vi kan tillade os at sige her i Esbjerg. Vi har rigtig flot tilskuergennemsnit. Både i Superligaen, da vi lå i bunden, havde vi næsten 8.000 i gennemsnit, og her i første division, hvor vi så ligger i toppen, der har vi over 5.000 tilskuere i gennemsnit. Så jeg vil sige, det har vi egentlig ikke på den måde med. Op til 1.500 tilskuere for udebaneafsnitterne, og jeg vil sige, at når vi har haft besøg af OB, AGF, Brøndby og CK, så ligger udebanetilskuerne på omkring 1.000 i snit. Så det er mange, vi skal have igennem systemet og være sikre på, at de ikke har gemt alverdens ting at tage på sig. Hvordan vil I gribe sikkerheden an, når I forhåbentlig rykker op i Superligaen i forhold til, hvad I gør i første division? Jamen, det vil selvfølgelig skærpe opmærksomheden på udebaneholdets tilhængere. Det er jo en kendt sag, at de hold, vi spiller mod i første division, medbringer ikke det samme antal fans, som Superliga-klubberne gør. Men vi har egentlig opretholdt samme beredskab, fordi vi vil gerne sende et signal om, at det skal være sikkert at gå til fodbold på Blue Arena her i Esbjerg. Så der har vi opretholdt samme niveau. Vil I tilslutte den solidaritetsaftale, der er blevet indgået mellem de 5 største klubber i Superligaen? Ja, hvis det kommer dertil, at det bliver tale om solidaritetsaftale, nu er det jo meget op i medierne, og jeg synes, det er et rigtig fornuftigt emne, I har valgt at beskæftige jer med her, fordi det er jo bekymrende for dansk fodbold, at tingene udvikler sig på den måde. Men jeg er ret sikker på, at hvis det kommer dertil, at tingene fortsætter med at eskalere på den måde, eller endda på et lavere niveau end det, der er i dag, så vil vi også tilslutte os det og tage den konsekvens. Risikerer man ikke at kriminalisere flere tilskuere, og det rammer flere mennesker, end det straffer flere? Jo, derfor er det også, at man skal finde en rigtig model, fordi jeg er helt enig i, at det med bare at udelukke nogen, det løser jo ikke problemerne. Man flytter dem givetvis bare et andet sted hen. Men omvendt så er man også nødt til at sende et signal til nogle af de her mennesker, som ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt om, at det har altså en konsekvens, at man ikke kan finde ud af det. Det, jeg synes, der er ærgerligt i det her, det er jo, at det er jo ikke så meget på hjemmebane, man oplever, at der er ballade. Det er jo mere, når man rejser ud og er på udebane, fordi man ved godt, at på hjemmebane er det ens egen hjemmeklub, der har ansvaret for at afvikle tingene i god ro og orden, og det vil man ikke skade sin egen klub, så derfor rejser man ud og laver balladen på udebane. Men det kommer vi også til at sende signal om, at det synes vi ikke. Altså, for eksempel nu, når FK er på besøg, er der færre mennesker, der køber sådan lige ved siden af dem, eller sætter sig ved siden af dem, eller rykker lidt længere væk fra dem? Nej, det er jo egentlig lidt specielt, fordi for det første, så kan man sige, at i og med, at når du snakker med FCK eller Brøndby, hvor der er måske 10.000 mennesker herude, jamen så er der selvfølgelig nogle billetter i det område, som kommer i salg, men der er også nogen, der trigger lidt af at være en del af den der stemning. Det kan vi også mærke på vores egen, at det smitter lidt, at den gode stemning, og at man egentlig godt vil være en del af det, for det er en del af en samlet oplevelse. Yes. Hvordan har udviklingen af fansens opførsel været for de synspunkter igennem tiden? Jamen, der er jo sket en voldsom udvikling alene de sidste 3-4-5 år fra at være, man kan sige, almindelig stemning på tribunerne, hvor man sådan sad og klappede lidt, og så er det blevet meget mere intens nu, men det jeg synes, den udvikling, der har været mest af, det er, at fangrupperne udvikler sig i forskellige retninger. Altså de etablerede fanklubber med medlemmer helt ned fra børnealderen til pensionisten, som bare vil støtte sit hold og stå i en FB-trøje i vores tilfælde, at de har fået nogle kolleger i form af, at de er sådan mere sort hætteklædte folk, som har en lidt anden indstilling til samfundet en gang imellem. Alternativt, som er meget mere voldsomt, synes, at der skal meget mere gang i den, og at man både skal håne, og man skal også råbe forskellige ting, som jeg ikke bryder mig om. Så jeg synes, at den del af det er bekymrende, den udvikling, det tager. Og jeg synes, at det er bekymrende på den måde, at det er meget organiseret, også klubberne imellem. Den seneste kamp, hvor der har været ballade, som for alvor har jo været oppe i Aalborg mellem OB og FCK. Der er ingen tvivl om, at de der to fangrupperinger har snakket sammen om, hvad for en type ballade, der skulle laves.
Så det er jo meget organiseret, når de slår sig i forbindelse med kampe. De aftaler helt præcis, hvor mange folk kan vi stille med i dag, sådan så der ikke er overvægt, at det ene hold er 100, der vil slås, og de andre kun er 50. Men fakta er jo, at det er relativt få mennesker. Altså, hvis man tager en balladekamp i parken mellem FCK og Brøndby, så handler det måske om, at det er 40 eller 50, som ikke kan finde ud af i alt, hvordan man opfører sig ud af de 37.000, som måske er at se kampen. Så det er jo ærgerligt, at så få antal skal have lov at skæmme en ellers god oplevelse. Hooligans eller ultras føler I har i Esbjerg? Jamen, vi har dialog med dem. Egentlig også en god dialog. Og jeg vil gætte på, at de er hardcore 20